Merry Christmas. Merry Christmas back home Denmark. Say something. God jul! What are you making, guys? CJ. Tree decorating. Musetrappe. What are you making, Alex? No! This is gonna be like... It goes right in there. Baby Jesus. This is my nativity scene. What are you making, CJ? I'm making tinsel as ordered by Shadow. What are you doing? Jeg ser julekalender. Ja, det gør du da. Hvordan stopper han så? Hej Peter, hvad laver du? Der er frikadeller. Giver du lige mens jeg tager en tallerken? Jo. En stor? Ja. Hvor vil du have den? Jingle bell, jingle all the way. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it Welcome, welcome, Christmas Day. Welcome, welcome, Men Nisse var han er en lille hissig krop, og med sin krop, han gør et hop. Holder op, og katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rundt, og det er så bange, så bange, så bange. De vender sig et par gange, og 1, 2, 3, så er de væk. I en konfekt. That was a good one. Yeah, that was a good one. Okay. Alright, I think we're all... There we go. Yay! That was good. This is the security guard now. That was my highlight. It was scary that he just didn't move. Nobody go outside. Ja. Så er juleaften slut, og vi har gjort rent i hele lejligheden. I hvert fald lidt her på bordet. Peter, har det været en god juleaften?
Stille og roligt. Rigtig hyggeligt. Kan du måske fortælle, hvad du har fået i julegaver? Jeg har måske fået noget til at vokse med, og noget til at tage voksen af igen med. Og så også sådan nogle stropper. Det er det, jeg har. Sådan nogle, og hvad er det, man bruger de stropper til? Kan du huske Bruger det? man til, at skien ikke forsvinder, når man taber dem ude i powder. Og det gør man altså tit, fordi man vælter tit i powder, ikke? Ikke mig, men normale mennesker gør nok. Ja, ikke Peter. Og så, det var den ene lille tær. Herovre der går en lille slave. Ja, hun lige var Hvad til siger sengen ud. Hun lige været til sengen ud, ja. Hvad siger du? Hendes andet hjem. Det er hun var ret vant til. Hun har fået en gave, hun er rigtig glad for. Kan du vise, hvordan man virker? Ja. Bruger den? Jeg vælger dig! Ja, det var flot. Den er jeg rigtig glad for. Den har fået min Secret Santa. Ja, det ved man ikke, hvad med. Nej. Så må man bare sige tak til alle, for det vil ikke vide med en Santa. Så kan I bare se, hvor god hun er. Det gør du tit. Peter. Det er også fordi, at tit, når vi laver arbejder som housekeeper, så skal vi også tit gøre det der. Vi gør det faktisk hele tiden. Det kan vi godt se. Så kalder vi altid på Peter. Det er godt, Peter. Så. Sådan. Det er så ikke en ordentlig housekeeper, der har ret den her seng. Nej. Men det kan man ikke altid regne med. Nej. En ordentlig housekeeper til stedet. Nej. Så er vi begyndt at se jul i Valhall. Ja, Ordentlig vi slutter juleaften af med at se jul i Valhall. Så ser vi